Lad os gå der velkommen til den her vlog. Den her vlog, der er vi i Italien på Robocop. Følg med. Det der sker nu, det er at vi skal ned og have en is i hovedgaden. Ja. Amatør. When you ride with me, girl, don't worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, cause we stay in control in the name of love. Nu står Bille her, han er klar til at få Bille vist i sov. Ja. Og den er altså rigtig slem, og nu skal han ind og have sprit på med en svamp. Hvad fanden? Hvad så, gutter? Er det roomtour? Kæmpe lejlighed. I skal se det hele. Der er lidt mørkt. Jeg håber, I kan se mig. Jeg vil ikke sige, at jeg er sort, vel? Men... okay. Ja, roomtouren starter her. Starter her, ligger et rum. Der bor 4 søde drenge herinde. Så her har vi. Vi ser lidt den udlandske seng. Her vores polske ven Oliver. Og vores thaiske ven James. Herover gården. Selvfølgelig her. The man, the myth, the legend. Vita Bille. Næste rum. Her har vi Daddy Martin. Yes sir. Herover. Der har vi rent faktisk god BMX. Jakob Sardak. OL kører 2024 Paris. Ventasjern. Finale. Elsker dig. Lidt rodet. Ja, Lansson kører. Han må gøre det. Han er god BMX. Don't judge. Okay. Næste rum. Toilettet herinde. Hvad er det nu? Janus. Vores thaiske ven. Han er lige bad. De skrubber de lande derude. Næste rum herinde, du får 3 dejlige drenge. Jeg ved ikke om jeg må sige deres navn, eller så, du ved, snappen bliver spammet med tøser og vand. De to skal I ikke tage af. I den her enmandsseng, lidt ham der er udenfor på værelset, der har vi vores rødhårede ven, Vilas. Kan du sige hej? Ja, de andre to behøver ikke sige hej. Herovre i dobbeltsengen,
Ham jeg sover. Og jeg tror det er dig. Hvem sover jeg sammen med? Det kan kun være én. Bum bum bum. Er det en Danmarksmester vi har her? Er det så sådan et Hvad er Gillian kun 6'er? Næh. Ja, det er ikke så godt. Kom for din kæft, du er ikke med i videoen her. Du har været med. Jeg har ikke snakket godt om dig. Men ja, det her det er rummet for dem der er gode til at vækse. Næste rum. Nej, det er der sådan, jeg husker. Nej, ja, på YouTube var klasse. Tak, tak, tak. Jeg laver ikke på video, jeg var syg i hovedet, mand. Janus! So, this is all. Thailand, friend. Janus, say how's your luck? He doesn't speak Danish, so we need to hit English. Nej. Kom, flex the six pack. Altså, ved du, fortsætter rumturen. Her har vi. Stue. Ja, ja, ja. Ikke for sjovt. Her, lækker sofa. Sådan en pæn kommet ind. Sådan så. Ja, ret. Bor. Det er lidt pæsligt. Det er lidt pæsligt. Det er mange penge sted. Derovre, det er simpelthen. I kan lige få til at bedømme, hvad finder I synes er fedest. Jeg ved ikke, jeg har ikke synes, der er noget den her. Men, hvad ved jeg? Køkkenet. Jeg bliver lavet meget på mad her. Hvis I lige vil også se køleskabet. Så jeg har en masse kød. Vi er sportsmænd. Yoghurt. Ja, bare jeg, der er bare jeg, der ja. Peace. Som jeg sagde før, skal der is. Skal udskåre nogle damer. Hygge os lidt i byen. Der er turister. Nej, det er ikke det, vi skal. Vi skal ud og restituere. Vi har haft to træningspas i dag. Ja. Så kunne være, at man mødte to søde piger, man lige kunne spørge ligesom. Ja. Det er jo skidt før, ikke Asger? Det er super meget, man. Men. To på en aften i går. Latino over det hele. Det er sgu godt lavet, manden. Ja, det er sådan. Igen hernede, Rune by. Bagved mig her, der sagde Colosseumet. Det er en smuk by det her. Jeg tænker, at vi prøver at køre ned af hovedgaden nu, og så lad os se, om vi finder noget fedt. Janus prøver at få to piger snap i det, der skal ned. Får vi det? Tager du, som man får? Vi kører på dem, vi kører på dem. Det var han afvist. Ja, så det skete bare. Helt den ene, hun er fucking grim. Siger han, men det er fordi Janus selv. Men han blev afvist af hende, så prøvede han på den anden. Hun sagde, hun havde en kæreste. Vi alle ved det løgn. Så ja. Two times afvist. Videre til det næste. Videre til det næste. Til sidst, når han hopper ned, så løber vi. Kom, Janus, du skal ned og stå. Ja. Hvad så, gutter? Velkommen til videre her i Verona. Lige nu, der er sådan lidt presset stemning med nogle sorte kræger. Du kan se The Man, The Myth, The Legend. Det er så vildt herovre. Du kan se her, Asger, i øjnene på mit folk over. Du kan se her, svinger lige benet op. Du kan se det her. Den sviger, men jeg er en mand. Men der kører. Ses. Okay, what's up with that?
La storia del 1641 a questa batteria, con i due maniti di Cosercianto, Pintero e Vitero, che stanno scattando l'ultima ventina, con le seguenti posizioni. Ok, watch out for the number 7 of the European players on the front page. In the stadium is Swanson, which is here on the floor. One of the French runners is coming in. Enzo Vidal. Enzo Vidal, la France. Abbiamo perdo il corno, si trova su Wikipedia. Andiamo a seguire la vittoria per il rider inglese, il number 17, Ben Cornish. Andiamo a seguire l'azione con il numero 546, Peter Stucker, Francesco Pavlin, ma lo comando, il comando con il numero 505, c'è la scivolata nella prima curva, il Emilia, il 505, comando con il Jeg fik ikke filmet halvdelen af det.